Hej, jeg hedder Jakob. Jeg er 29, og jeg er barber her hos Carlsens Barbershop. Jeg har været frisør her i Aarhus Midtby de sidste 5 år, hvor jeg har stået i lære på en 4-årig frisøruddannelse og blev færdigudlært her sidste år i 2022. Og nu er jeg med her til at starte Carlsens Barbershop op sammen med Tobias i Aarhus. Mine styrker ligger i at klippe krøller, lave fades, alt hvad der har med langt hår at gøre, alt hvad der har med ren saksarbejde at gøre og styling. Det bedste ved mit arbejde er at møde nye mennesker. Føle, at man gør en lille bitte forskel i andres hverdag ved at give dem en lækker klipning eller en lækker barbering. Hos Carlsens Barbershop kan du altid forvente ordentligt håndværk og god stemning med højt til loftet. Og altid kold fadøl. I kan finde mig nede på Carlsens Barbershop på Frederiksgade, og jeg glæder mig til at se så mange af jer som muligt hernede. Vi ses!